en støtte, når I læser den anden persons aflevering? Jamen, jeg hedder Christian, og jeg går på den studieretning, der hedder markedsføring. Og det er egentlig, at man har afsætning på A og international økonomi på A. 11.05. HHX, der skal man netop ikke have biologi, fysik, geografi osv., hvad det ellers hedder. Så det var sådan et stort salgsargument for mig allerede der. Og så også fordi jeg ved, at jeg vil et eller andet inden for handelsbranchen, når jeg engang skal læse videre. Jeg hedder Laura, og jeg går på HHX på Lønmark Horsens, og jeg går på innovationslinjen. Jeg valgte HHX, fordi at jeg rigtig godt kan lide de økonomiske og matematiske fag, vi arbejder med. Og jeg kunne godt tænke mig i fremtiden måske at arbejde med noget inden for handel og økonomi. Jeg synes, det er rigtig spændende, den måde, vi arbejder på, fordi vi arbejder meget mere sådan med at arbejde ude i praksis, frem for at vi sidder med en opgave og sidder og arbejder med det teoretiske. Så vi ligesom først arbejder med teorien, og så bagefter kommer vi ud og laver det i praksis. Vi er i gang med at lave noget, der hedder Company Program, hvor vi, hvor vi skal lave vores egen virksomhed, og så skal vi ud og fremlægge det på en messe. Altså, nu er vi jo uden for skolen i dag og arbejder. Det er fedt og sjovt at møde en hel masse fra andre skoler. Det er rimelig specielt at kunne få lov til at snakke med nogle sådan professionelle, der ligesom arbejder inden for det her. Hvis jeg har lyst på et tidspunkt, så drop mig en mail. Så vi tager en time sammen og sparer omkring, hvad skal det teknisk kunne være? Ja, det kunne være vildt. Så får man også lidt mere motivation til at arbejde videre med det og sådan noget. Rent faktisk, når de professionelle rent faktisk kan se noget potentiale i det. Tak for det. Det er jo altid sjovere, når man ligesom kan prøve det, man lærer i praksis, ikke? Og sådan at komme lidt ud omkring. Nu så sent som i går, der var vi faktisk nede ved Nykredit på besøg, hvor vi ligesom vi havde lært en masse om realkreditinstitutter og lån osv., hvor vi ligesom hørte det fra sådan en rigtig bankrådgiver. Og på den måde så får vi ligesom hele tiden både bekræftet de ting, vi lærer, men vi får dem også hele tiden brugt, for eksempel i cases. Vi er i gang med at lave det i Pages. Okay, i starten. Kender I starten? Ja. Jeg kan rigtig godt lide de fag, vi arbejder med, og det hele det sociale og alt i en helhed, synes jeg, giver det en rigtig god hverdag for mig. Det er sådan et meget velkomne miljø at være her generelt. Sådan, det er, ja, der er en god stemning, og det er fedt at være her. Ja. Om et år, når jeg er færdig heroppe, så tror jeg skal have et sabbatår, hvor jeg skal ud og rejse og have nogle oplevelser og sådan noget, og måske arbejde lidt. Og så efter det vil jeg gerne til Aarhus og studere. Jeg ved ikke præcis endnu hvad, men ja, igen noget inden for handel og økonomi. Nu læste jeg så Christian, så han havde for eksempel nogle ting, som jeg ikke havde med. Ja, før jeg kom her, så var jeg sådan meget, jeg ved godt, et eller andet med penge, jeg ved ikke, hvad det skal være. Hvor at nu, fordi at vi har så mange, altså nu HHX, det er sådan meget præget af foredrag og sådan noget, og som jeg sagde, virksomhedsbesøg. Så på den måde, så er jeg egentlig blevet så meget afklaret med, at jeg vil nok godt være ejendomsmægler. Ja.